på skærmen i løbet til pause. Jeg slipper på. Godt, David. Få et godt greb. Ja, så vi ser det med det samme. Ja, vi. Ikke langt for... Ikke prøve for meget vægt over. For den er der ud tilbage. Ja, det ved jeg. Då har vi matta 1. Kommer vi varva några olika klasser med fight moment U18 minus 63. Det är tjejer elit minus 55, tjejer elit minus 62, tjejer elit plus 70. U18 minus 63, sen är det 55, 62, 70, matta 1. Oh, nice. Nice, nice, nice. Tag lige, men ikke må lave kritik. Du kan lave kritik. Det er fint, David. Få dig point. Lige en belly. Så ligger du bare tungt. Ja. Ikke gå videre, før du får point. Nej, okay, ham ikke lige får det. Okay. Hold den, David. 5 sekunder. 5 sekunder, David. Du får med 1. Ja, det er fint. Du har fået point. Du får en... Ja, det er fint. Hvad sker der? Hvad sker der? Nej, det er dårligt at stå ved kampen. Altså, jeg havde en submission. Ja, jeg er på vej til den. Nice.